I denne video kan du lære at søge efter artikler på PressReader. Her kan du bruge flere søgekriterier. Hvis der er et helt bestemt emne, du er optaget af, kan du søge efter artikler om dette. Du kan vælge at søge i en helt bestemt avis eller magasin. Du kan vælge, hvilket sprog du vil have resultater på. Du kan vælge, hvor gamle artikler du vil have med i søgningen. Og du kan vælge, om din søgning kun skal omfatte titlerne på artiklerne, eller om du vil søge i hele teksten af alle artiklerne. Når du har søgt, ses resultaterne som en horisontal strøm af artikler, som du kan gå igennem ved enten at scrolle med musen, eller ved at bruge piletasterne. For at læse hele artiklen kan du dobbeltklikke et sted i teksten eller klikke på den grønne pil. Hvis du klikker på ikonet med de tre prikker, åbner du menuen. Her får du flere muligheder. Page View viser dig artiklen i den avis, den kommer fra. Du har også mulighed for at få læst artiklen højt af en computerstemme, eller du kan printe den. Oversættelsesfunktionen kan oversætte mange artikler på andre sprog til engelsk. Det er dog computeroversættelser, som ofte er ret dårlige.